Hej, mit navn er Signe, og nu skal du høre, hvorfor du skal søge en af vores mange praktikstillinger her hos Haymate. For det første så er Haymate placeret i hjertet af Aarhus. Vi består af flere forskellige virksomheder, hvilket gør, at du kan søge en praktikstilling inden for det, du interesserer dig for. Vi er specialister inden for blandt andet Google Ads, SEO, salg, kundeservice og SoMe. Vi ønsker altså, at du kommer til at arbejde med lige det, du interesserer dig for. For det andet så er det her en unik mulighed for at blive en del af et større fællesskab. Du vil komme til at arbejde for en af vores forretninger, vores digitale, bilhandel, Admin eller Adlab. Dog så deler vi alle den samme vision, og du vil starte med en masse andre praktikanter, som ligesom dig er passioneret og klar til at lære. For det tredje så er Haymate et sted, hvor det ikke bare er lærerigt at gå på arbejde, men også sjovt. Vi har en uformel arbejdskultur, hvor du kan være dig selv. Vi arrangerer en masse sjove og sociale begivenheder, både inden for de enkelte forretninger og på tværs af hele virksomheden. Sidst men ikke mindst, så er huset fyldt med unge, passionerede og engagerede mennesker, som alle brænder for deres felt. Huset emmer en iværksætterkultur, hvor dine idéer og input vil blive hørt og gøre en forskel. Så hvad venter du på? Send os din ansøgning allerede i dag og bliv en del af Haymate-familien.